Jeg er Søndergaard. Hvad er det for en bronzekamp, vi lige har overværet? Det var en flot håndboldkamp. I øvrigt, tillykke med dit nye job. Det var en fed kamp. Meget, meget spændende og meget intens. To hold, der ville gå all in på bronzemedaljen. Det var fantastisk at se. Hvorfor skulle de jo ikke gøre det? Så jeg var op at stå et par gange faktisk og stå og jubel, og det var både til Tyskland og Frankrigs fordel. Jeg synes, det var... Hvilke situationer får dig op og jubel? Jamen især hvor Luc Abalo, han laver et underholdsmål af højre fløj og kommer ind på højre bak, tager en dribling, smadrer den ind op i lang. Jeg synes, jeg var super lækkert mål. Man kan vel godt tænke en ung Kasper Søndergaard i den situation? Ja, der er højeste grad. Altså, det er også derfor, jeg jubler. Jeg pegede også på mig selv og tænkte, det var sådan, jeg gjorde i gamle dage. Og gør. Og gør selvfølgelig i allerhøjeste. Hvad tænker du, der bliver udslagsgivende i den her kamp? Jamen det gør anden halvleg, fordi at Frankrig havde meget, meget svært ved at komme til noget som helst i første halvleg, og synes egentlig, de spillede lidt sidelæns og brændte for meget. Wolf var fantastisk i første halvleg. Anden halvleg kommer de ind med meget, meget mere fart, og jeg synes, det var stærkt. Og selvom Wolf også har nogle redninger, det er jo også op at stå, at han har en triple redning af straf og alt muligt. Det var en fornøjelse. Det kan man jo sige, det er sådan her, man gør, og det kan vi vel også godt sige, det er sådan her, man laver interview, ikke? Ja, og det er der mange, der kan lære noget af, vil jeg sige, fordi det her, det er jo meget sådan, det er jo meget naturligt, stille og roligt, og selvfølgelig er du journalist, for det er mig, der ved mest, og jeg er closed. Og jeg er jo også closed. Vi siger tak for i dag.